Jeg hedder Cecilie, jeg er 17 år gammel, og jeg er født og opvokset i Allinge. Men min familie, det er mig, min mor, min far og min bror. Jeg håber, at det der ægte ø noget, det går godt. Ja, yeah, love you, han. Det går super fint. Kan du søge mikrofon? Kan du søge kameramand? Jeg har altid vidst, at det skulle være STX, fordi at HHX og HTX har aldrig rigtig sagt mig noget. Men det var lidt skræmmende i starten også, fordi at det er gymnasiet. Nu er det sådan begynder at blive lidt mere seriøst. Og lige pludselig så var der bare, der skulle laves lektier, og det var ikke bare en halv time. Det var sådan et par timer, hvor man sad med både lektier og afleveringer. Og jeg var også nødt til at droppe mit fritidsarbejde, fordi at jeg kunne ikke få det til at hænge sammen. Så jeg fokuserer meget på at få lavet mine ting, men også at opretholde det her sociale liv, og tage ud og spise med venner, eller være sammen efter skole. Fordi at ellers så går der kage i det, og så det skal ikke kun være skole. Fordi at gymnasiet, det er også meget det sociale. Jeg vil gerne ud med et pænt snit, så jeg ligesom kan blive lige hvad jeg vil. Men jeg sigter ikke efter 12-tallerne hver gang. Jeg er glad for et 7-tal. Og jeg gider heller ikke det der karakterræs. Jeg synes, det lægger så kæmpestort et pres på os, altså. Ja, så man går bare død i det. Jeg er lige kommet hjem, ikke også? Og jeg lige fundet ud af, at de der kugler, der sidder for enden af min piercing, den er i hvert fald af som... Dum. Nu har man ligesom gået der, og man kender og begynder at kende flere og flere af den tredjegærende, så det virker ikke så skræmmende længere. Ja, så det er bare hyggeligt. Jeg synes, det er sådan en stor familie på en eller anden måde. Det er ikke så godt at sidde med sin telefon, når man laver lektier, for det forstyrrer rigtig meget. Det forstyrrer lidt for meget. I min fritid, der laver jeg rigtig mange lektier og afleveringer, men udover det, så gør jeg også meget ud af at få plads til at tage ud og løbe nogle ture. Det giver bare sådan en følelse af frihed og sådan. Man får bare luft i hovedet, og alle tanker, det er bare følelsen efter. Bare sådan, og det giver bare også et overskud. Og så siger jeg, okay, nu knokler jeg på med den aflevering. Så altså, jeg tror ikke, jeg ville kunne undvære at tage ud og løbe. Jeg har været sundhedslinjen. Og jeg vil gerne arbejde inden for hospitalsverdenen. Altså, jeg skal være det hele. Jeg skal være diætist, og jeg vil være fysioterapeut. Lige nu der vil jeg gerne være anæstesisygeplejerske. Og jeg synes bare, at sundhedslinjen den er så relevant for alt det, jeg gerne vil. Så ja, det er faktisk bare min drømmelinje. Jeg har altid tænkt, okay, gymnasiet nu, hvor jeg skal virkelig kunne noget her. Men altså, jeg synes, de er meget søde til ligesom, mål af, hvor ligger vi, og så bygge ovenpå der. Men jeg er helt klar, sådan kan jeg klare det. Men, jeg klarer det indtil videre, så man ikke kan et par år endnu. Yeah,